Nu skræller du kartofler, Benjamin. Benjamin. Skræller du kartofler? Er du dygtig? Se, hvis mor var god der til at skrælle kartofler. Må jeg se? Ja, for søren, hvor du er dygtig. Øj. Igen. Øj. Øj. Det var en stor en. Øj. Pas på fingrene. Skal du gøre, laver du fotosmilet?